Jeg hedder Freja, og jeg går på første semester på multimediedesigneruddannelsen her på UCL. Som multimediedesigner der bliver man meget hurtigt sat ud i det første projekt, hvor vi skal redesigne en allerede eksisterende hjemmeside. Vi har valgt at lave et redesign på en hjemmeside, som hedder Kenneths Pro Shop. Det er en hjemmeside lavet af en mand, som sælger bowlingudstyr, bowlingkugler. Den fandt vi ved faktisk bare at søge på hjemmesider, der var i nærheden af os inde på Google Maps. Så fandt vi over Kenneths Pro Shop, og den mente vi godt, vi kunne lave et fedt redesign af. Vi valgte Kenneths Bowling Pro Shop, fordi at der var bare noget, der ikke spillede. Der var flere ting, vi kiggede sådan på det, hvor det var sådan navigation. Vi kunne ikke rigtig finde ud af, hvordan man fandt rundt i det. Hele konceptet med hans hjemmeside, der var noget med nogle betalingsvarer og noget med nogle bestillingsvarer. Og det kunne vi simpelthen ikke finde ud af. Så der fandt vi nogle problemer, som vi så skrev ned og lavede til en brugertest. Så det er vigtigt, at når man skal lave en hjemmeside, at man finder en målgruppe. Der gik vi så ned på et bowlingcenter her i Odense, hvor vi interviewede nogle ældre herrer, for ligesom at høre, hvad det var, de synes om den her hjemmeside, ud fra de spørgsmål, vi ligesom havde stillet, og den feedback, de ligesom kom med selv. Når man har fundet målgruppen, så kan man lave en persona. Det er en fiktiv person, som man kan arbejde med længere hen i processen. Det gør det lidt lettere at tage udgangspunkt for en person end en hel målgruppe. Da vi har fundet vores målgruppe og har lavet en persona, så skal vi i gang med en lidt mere kreativ proces. Det vil sige, at vi skal lave det, der hedder et style tile, og vi skal lave et moodboard, og så laver man også en lo-fi og en hi-fi, hvor vi så til sidst kan gå i gang med vores Figma, som faktisk skal ligne vores endelige hjemmeside. Det, jeg har fået ud af projektet, er, at det har været en mega fed måde ligesom at kende sine medstuderende på, men også at gribe ind, hvordan man ligesom griber en opgave an. Det var vores første. Og virkelig komme ned og dykke ned i programmerne og lære dem at kende, lære Figma at kende, lære InDesign at kende. Fordi det har vi arbejdet med, så virkelig dykke ned og lære programmerne at kende, i stedet for at have undervisning i det. Komme ud på egen ben og stå, lære hvordan man selv strukturerer en opgave. Fordi vi har jo en deadline, og der er nogle ting, der skal afleveres på de forskellige tidspunkter. Så at få struktureret sin egen tid og bare hygge, mens man gør det. Altså, vi har hygget så meget. Noget af det fedeste ved det projekt, det er, at du får lov til at sidde og lave en hjemmeside selv. Du får lov til at sidde og bestemme, hvor skal menulinjen være, og hvilke farvetemaer passer bedst til den her målgruppe. Og det her med, at du har en målgruppe, som har et problem, og det skal du løse. Og så sidde med et produkt til sidst, som du så tester og faktisk har løst de her problemer, der har været. Det er fedt, og man får lyst til at sende den her redesign videre til klienten for at vise, hey, hvis du gør det her, så får du flere kliks på din hjemmeside. Det kan jeg hjælpe dig med. Det sidste multimediedesigneruddannelsen lyder mega fedt og mega spændende, så det er bare med at søge. Vi glæder os til at se dig. Bang! Vidste godt.